Der er kommet foråret til, og med forår kommer der følge. Jeg hedder Louise, jeg kommer fra Højgaard Hesteklinik, og i den her video vil jeg rigtig gerne fortælle lidt til dig omkring, hvad du skal holde øje med, når du får følge. Når I venter følge, så er der nogle faktorer, I skal tænke lidt over tidsmæssigt, som I skal prøve at vurdere, om alt går normalt. Det er sådan, at når I får følge, så hedder det sig egentlig, at inden for de første 30 minutter, så vil følget højst sandsynligt forsøge at rejse op og komme op og stå. Efterfølgende vil han begynde at søge lidt efter hoppen, og gerne inden for de første 2 timer skulle han gerne være i gang med at patte hoppen succesfuldt. Det er sådan, at man har lidt et tidspres med hensyn til det, så han får den råmælk, han skal have. Efter foalingen er der lidt nogle ting, jeg kan anbefale jer, I holder øje med. En af de første ting, kig på hovedet af følget, kig på øjnene. Læg mærke til, at øjet er fint og blankt, og at øjenvipperne går den vej, som de skal ud af. Nogle føl har en tendens til indadvendte øjenlåg, og det skal vi have lidt styr på, så de ikke får et hornhindsår. En anden ting, I skal holde øje med, det er, at når følget har pattet, at der ikke kommer mælk ud af næsen. Det kan være indikativt på, at der er en fejl inde i svælget. Udover at kigge på øjnene og hovedet, så skal I derudover også lægge mærke til urinering og defekering. Urinering efter foling starter omkring sådan en 6-12 timer efter, og det skulle gerne ske forholdsvis uproblematisk, og det skulle gerne komme ud af de respektive rigtige huller og ikke af navlen. Så hold øje med, hvor urinen kommer ud under maven. Når følget er kommet op at stå og er godt i gang med at patte, og det hele det går bare som det skal, og han lige er kommet til kræfterne, så skal I lægge mærke til benene på hestene. Det er rigtig vigtigt, at følget kommer op at stå godt lige, at den har nogle gode, slappe sener, og heller ikke for slappe, så de bliver for dybe i koderne. Men det er i hvert fald vigtigt, at følget har mulighed for at kunne stå på benene. Hvis de har for slappe sener, så er det vigtigt, at de kommer ud og får bevæget sig, når de er friske nok. Men hvis de til gengæld er for stramme, og de står meget stejlt, der er motion også rigtig vigtig. Men hvis de er så stramme, at de har svært ved at egentlig komme op og stå, så er det rigtig vigtigt, at vi får set dem forholdsvis hurtigt, for så kan vi gøre lidt medicinsk og lidt forbindingsmæssigt, som kan gøre, at vi kan hjælpe dem lidt på vej. Hvis du står og har en masse spørgsmål omkring foaling, eller har lyst til, at vi kommer på besøg og laver et nyt sundhedstjek på dit hoppefølge, så ring til os på klinikken på 75 80 19 99.